Mikkel, velkommen. Og tak. Tillykke med dine nomineringer. Tusind tak. Det har været et godt år for dig. Det må man sige, ja. Det er der jo bare nogen, der synes i hvert fald. Ja, absolut. Og to meget forskellige film. Ja, meget forskellige roller. Lad os tage den ene først, naturligvis. Sommeren 92. Ja. Hvordan var den at spille? Det var, tror jeg, lidt som det ser ud, når man ser filmen. Altså en fest at være i Sverige i mange uger med de drenge der og med Kasper Barfod. Og at spille fodbold ind imellem takesene og solen skinnede og få lov til at portrættere ens barndomshelt, Kim Vilfort, som jeg spiller i filmen. Var han din... Ja, fuldstændig. Altså, jeg er meget glødende Brøndby-fan. Det er og også. Han er jo Mr. Brøndby, yes. Mr. Brøndby, ikke? Ja, det er om nogen. Og en gentleman, så for mig er han jo sådan en legende at få lov til at portrættere. Ja, men Vilfort, han er jo en af de få, som sådan har fastholdt sine idealer igennem årene. Han har aldrig kompromitteret sig selv, hverken som spiller eller som privatperson. Altså, der har jo sikkert været mange muligheder for ham at tage til udlandet efter den slutrunde, ikke? Ja, ja. Hvor han ligesom har valgt at blive i Danmark og spille for sit hjertehold, ikke? Men han er jo en af de figurer i filmen, der har en meget personlig historie, en meget stærk historie. Hvor tæt gik du på virkeligheden i din research? Jamen altså, jeg mødtes med Kim og snakkede med ham, og vi snakkede også om den kan man sige, begivenhed i hans liv, og om alt muligt andet også. Så på den måde, så snakkede jeg med ham om det, og læste også om det på nettet, og hvad jeg nu kunne finde at snakke med Kasper Barfod om det. Så det har været det, men ud over det har jeg ligesom forholdt mig til det igennem det, der står i manuskriptet, fordi at Sommeren 92 er selvfølgelig den er baseret på en virkelig begivenhed, men ligesom det tit er med sådan nogle film, så er der jo et fiktionslag indover. Så det, der sker med Kims historie, er selvfølgelig noget, som Kasper og Anders August de har opdigtet. Det vil sige, de dialoger, der er mellem Kim og hans kone og Kim og barnet, er selvfølgelig noget, man har skrevet. Ikke? Ja, selvfølgelig. Så jeg har sgu forholdt mig til det ud fra det. Og men heldigvis kan man sige, at den historie er så følelsesmæssigt genkendelig, selvom de færreste af os heldigvis har prøvet det, at man behøver heller ikke og forestille sig så meget. Overhovedet ikke. Det går fuldstændig i hjertet. Fortælling i hjertet bare. Ja. Og sådan noget for ikke så lang tid siden. Så man, altså jeg kunne kun levende forestille mig, hvordan at det må være at gå igennem sådan. Men fantastisk og skønt, det bliver så stor en succes med sommeren. Ja, hyggeligt. Og så har du været Under Sandet, nemlig. Som jo, må man sige, er en helt anden virkelighed. Det må man sige, ja. Der har du så fornøjelsen af at spille en hård hund. Ja. En Barstedt. Ja, det er noget helt andet. Hvordan gik du til den? Jamen, det gjorde jeg jo egentlig ved at tænke på, hvordan stemningen var i Danmark efter 2. verdenskrig, som var ret sort-hvid. Altså, tyskerne havde startet på det tidspunkt 2. verdenskrig, og danskerne brød sig ikke om tyskerne, og de ville egentlig gerne straffe dem. Der var en masse had mod tyskerne, og de ville gerne straffe dem, og de ville gerne have, at de ryddede op efter sig. Det vil sige, at de fjernede de miner og bomber, der lå på strandene rundt omkring. Hvilket man jo også godt kan sige et eller andet sted er fair. Men det er nok mere metoden, man så kan diskutere, om det var okay. Og så det var egentlig min approach til det på en eller anden måde, at prøve at forstå det had og den stemning, der var, den folkestemning, der var dengang. Og det repræsenterer min karakter, Jeppe, der jo i den grad, altså, at han ligesom er meget målrettet på, at det er det tyskerne, de skal rydde op i til sig selv, og sådan er det. Hvor at Rolands karakter, Karl, jo er den, der ligesom har udviklingen i den historien, og begynder at få et forhold til dem og til de tyske drenge, og se dem som mennesker, ikke? Men på den måde synes jeg også, det er meget, meget, der er meget, meget fin balance mellem jer, fordi han er sådan det her brød, ikke? Og du er sådan en helt anden militant type, selvom man i starten af filmen tror, det er ham, der er det. Ikke? Jo, så på den måde er der en fin menneskeudvikling mellem jer. Jeg vil sige, at Martin Sandfeldt, som er instruktør på filmen, jo spurgte mig, om jeg ville spille filmen, så tænkte jeg først, sådan, om det ikke skulle være omvendt. Ja. Ikke? Altså, fordi Roland er måske lidt mere en hård hund, end jeg er. Men på en måde er det meget sjovt at sætte mig i den der meget indimensionelle karakter, som bare er fyldt af had og... og hvad det, så sætte Roland i den anden. Ikke? Og det bliver faktisk også en rigtig stor succes. 170.000 ligger den på, cirka, hvilket jeg synes er rigtig meget for en film, som har et meget brutalt tema. Det må man sige. Det er ikke sådan, at man lige bliver ind til en fredag aften. En date-aften. Nej, det er det ikke. Så Mikkel, kort sagt, det har været et flot film også. Så tillykke med dine nomineringer, og vi ses til festen. Ikke? Det gør vi. Tak. Hej. Hej.